sportsbil, grå og sort. Der er tunnelen ved militærbasen nu. Drejer ind mod salen. Pas på dig selv, jeg er på vej op. Prøv at se, om du kan få ham pittet, hvis det er. Så drejer han af ved tankstationen nær militærbasen. Ind mod Sandy by. Ja, det lyder som om, man har tænkt sig at tage landevejen. Hvor langt er du, James, med din jagt? Bag ham forbi op mod Yellowjack nu. Odin er bag mig, men den bil er... Den kan godt være, det er en shotten indbygget bil, men den er stadig hurtigere end vores biler. Fuldstændig. Ja, men jeg kommer ind. Kør galt! Sandy. Hvis du kører galt, så ring efter en mekaniker. Du er okay. Jeg ved ikke, hvad du hedder, kadet, men er du okay? Han er 10.51. Han har pistol! Ja, så skal du bare ikke. Så... Sigtet pistol efter. Han løber på vejen. Han skyder efter mig. Du er kun taser jo. Prøv at se, om du kan tase ham bagfra. Du løber bagfra. Jamen, han løber vist hen mod mig. Jeg er lidt i tvivl om, hvor han er nu. 10.02 land plus 10. 10 kører til dig. 10. Mod mig. Vi har mistet Amin af syne. Vi kører op til ham i stedet for. Han prøver vist at stjæle en bil. Ja, pas lige på dig selv. Bare observere og så følge efter. Vi kommer nu. Eller så langt væk som muligt, så jeg stadig kan holde øje med ham. Løber bare ned mod mig. Okay, altså du er klar med taseren. Hvis han kommer for tæt på, så må du tase ham. Og han snakker i radio. Okay. Jeg prøver bare at holde mig i min bil og køre lidt væk fra, så jeg ikke kommer for tæt på. Stjæler han en bil, vist? Ja. Hvad slags bil stjæler han? Det kan jeg ikke se herfra. Han kører hen mod mig nu. Så skal lige passe på, at han ikke får ramt dig, men vi er på vej. Sportsbil, en sort en. Skyder han efter dig? Eller fire der. Han skød efter mig der. Han er kørt væk nu. Mod Sandy, ja. Eller... Ja, på landevejen. Kører op ved Sandy. Vi er lige kørt forbi hele militærbasen. Jeg ser ham. Jeg har ham foran mig. Okay, det er modtaget. Det var en SNS-pistol. Skyder næste dag. Ja, han skyder Max. Jeg har punkteret han til en forhjul. Nu er jeg tager 10-4. Okay, måske skal vi ikke skyde så meget. Prøv at se, om jeg kommer op på siden af ham og skubber til ham. Modtaget. Så hænderne op. Jeg overgiver mig. Ja, jeg overgiver mig. Rolig. Ja. Jeg overgiver mig. Hvad skal du have? Klokken er 16.17. Blevet sigtet. Ja. Du skal ikke gå væk. Ja, alt okay. Skal lige blive her. Den er positiv. Klokken er 16.17. Blevet sigtet og anholdt for. Ja. Du er selvfølgelig ret til en advokat. Du er ret til at udtale hos politiet. Alt du siger kan have blevet brugt imod dig. Forstår du hvad det hedder? Ja. Nej, jeg har også med i din bil. Jeg har ikke forstået min ret her. Nej, men du har i hvert fald retten til ikke at udtale dig. Kan du ikke tage at udøve den ret? Ja, så har jeg, kan jeg ikke udtale mig. Skal jeg til mindre på stationen? Ja, jeg kører i hvert fald derned af. Ja, jeg skal lige en tur til lægen, men jeg fjerner lige bilen her. Har jeg ramt ham der? Jeg skød ikke en anden. Så er der også skudt nogen her. Så han får, han skal nok også have forsøg på mindre opgave. Måske jeg skier ham det ned i cellerne. Er du egentlig okay, Don, eller hvad? Eller tog du rigtig mange skud? Jeg har taget en del skud, men jeg kører lige en tur til lægen. Måske. Jeg er meget ikke på. Det finder vi ud af lige nu.
for jeg betaler dem ikke. Men James, kan du lige få, kan du lige inden du lige giver mig båden? Der kommer en lige læge og tilser dig lige om lidt. Nej. Ja. Godt, du får en bøde, du får en flugt på tiden, den ligger på 6.000 gange 2. Er der ikke nogen, der lige kan hjælpe mig op? Jamen, det er fint nok, så længe du sidder der, så kan du sgu ikke stikke af for os. Nå, det har jeg prøvede lige på det før også, men der jeg giver mig ikke igen. Jeg vil ikke komme stå for helvede. Jeg gider ikke løbe Sandy rundt. Ja, det er de bøder, du skal have, så finder jeg lige ud af... Det nu kommer ham den flotte silvermand. Har han oplyst noget om, hvem gerne medgangsmanden er? Nej, det fandt jeg jo godt. Ved vi, hvem ham er? Ja. Ja, du bliver ved med at nævne Knud hele tiden. James. James Smith. Giv mig. Jeg var ikke der. Det var ham, der røvede. Det var James. Og der James var en anden en, vi ja, James. Har du røvet nogle butikker? Mm. Altså, hvis du havde oplyst, hvem din medgangsmand var, så var der mulighed for at forhandle din straf. Jamen, tror du, jeg giver det? Tror du, jeg giver dem for ham ud i noget? Nej, så får du bare det hele selv, jo. Det hvis du vil sige, at det var, at det var, at det, at, at det er Knud. Det er Knud Pedersen. Jamen, vi undersøger det jo. Du skal lige huske... Det er ikke mig, der har sagt det. Det er det altså ikke. Vi undersøger det jo, men falske anklager er jo også ulovligt, så du skal... Det er jo ikke falsk, det er jo rigtigt for helvede. Det er jo rigtigt. Var, det var Knud, du var sammen med? Ja, det er Knud Pedersen. Ja. Delte de pengene, eller hvad? Nej, vi nåede ikke at røve i lortet jo, før I kom. Nå, nej, det var særligt. Nu skal vi snakke om dine måneder. Så skal vi få dine måneder ned i fængsel. Fedt, mand! Ja, hvis det så også er, hvis det så er forkert, så er det jo ikke så godt. Så får det er jo ikke, det er ikke forkert, det er jo rigtigt. Det er rigtigt, jo. Hvor nu skal I så stole på mig. Hvad kender vi ham der for? Ingenting, jeg har ikke gjort noget. Nej, jeg er helt uskyldig. Han har, det er det første gang, han får noget, det nu. Ej, er det? Hvor meget står han til i munden? Det er det, jeg vil regne ud nu. Hallo, ja, Don? Ja? Kan du lige komme ind og hjælpe mig op? Ej, du må lige vente lidt, fordi jeg skal lige snakke med lægen først. Jeg får ondt i røven jo. Okay, nej. Der er jo kun, han får jo kun for butiksori. Gør der? Nej, det gør der ikke. Nej, det gør sgu ikke. Så han får kun 35. 35? Ja. James, er du sindssyg? Men det skal han bare have i den her situation. Men jeg skal nok, jeg er i gang med at justere. Jeg har jo lige sagt, hvem min ven var. Hallo? Ja, men det var før du fik alle dine sigtelser, du skulle have kommet med det jo. Det sagde James ikke til dig også. Jeg sagde det til ham i bilen. Nej, du gjorde ikke. Det gjorde jeg så. Du spurgte slet ikke. Du skulle bare have sagt noget før til mig. Så kunne du da bare lige kunne sige jo. Jamen, så giv ham, skriv ind i rapporten, at han får 15 måneder nu. Og hvis... Det var godt. Og hvis vi finder ud af, at det ikke er Knud... Så får du din fulde straf. Bare lige du ved det. Men det er selvfølgelig brugt. Det gør vi. Så du vil stadigvæk have den straf hængende over hovedet. Hvis det jamen, er, at vi det. Finder ud af, at det ikke er ham. Ja, det er selvfølgelig ham. Ja, det er ham. Det gør. Så kommer mig. Jeg kommer. Men skal lægen ikke, han kommer nu? Når. Skal vi så ud på bilen? Lægen kommer nu. Han skal lige tilse ham, fordi der har skal været skudder i. Skal jeg tilses? Ja. Jeg tror, det er blevet skudt mange steder. Du skal blive her, du. Skal ikke hen til lægen? Altså, hvis du begynder at løbe og lave alt muligt besværelser, jeg skal til at jogge rundt efter dig. Og 10:26, jeg er ankommet ved landet. Så får du den fulde straf med det samme. Det må tage. Så løber jeg halvvæk, det kan jeg godt love for. Det er ikke det værd. Nej, det er det, jeg mener. Kan jeg godt få håndjern af? Nej. Nu når vi står her. Jeg har haft taget med skudt min motorcykel i stykker også, kan jeg se. Ja, det er jeg fandme ked af. Jeg havde ikke fået skudt til sidst. Ej, du skal blive her, du. Du skal blive her, mester. Skal jeg godt tilse mig, tilse? Jo, du skal lige tilse sig lægen. Du skal være her, lægen. Der er noget mærkeligt over ham, der. Kan du ikke lige tilse ham, den anholdte, fordi at der er blevet skudt efter ham? Vi skal bare lige være sikre på, at han er okay, inden vi sætter ham i fængsel. Og bagefter, så skal du lige kigge på mig, fordi jeg har det ikke så godt. Yes, jeg prøver lige at kigge efter skader. Tak. Kunne du huske ham, der er Hitler, der stod inde ved? Vi er stadig ikke vinder. Var det? Sådan der. Vi er stadig ikke vinder, egentlig. Nej, ikke James, hvad hedder Don? Ja. Er vi stadig venner? Ja, vi er stadig venner. Du har fået 25 måneder. Okay.